siden 1922 har Falck slukket brænde i et tæt samarbejde med myndighederne og er i dag verdens største private brandslukningsoperatør. I Danmark har Falck kontrakter med godt 2/3 af landets kommuner om brandslukning. Kommunen har flere fordele ved at have udliciteret sit beredskab. En af fordelene er jo, at man ikke skal varetage personaleansvaret af brandfolkene. Man skal ikke varetage driften af brandkøretøjer, af bygninger osv. Falck er en rigtig god samarbejdspartner for os, og vi har meget stor tiltro til, at Falck løser den opgave, som de er betroet. Det er en af samfundets allervigtigste opgaver, vi overhovedet har. Og med den samarbejdspartner, vi har hos Falck, der er vi sikre på, at den ydelse, som kommunalbestyrelsen har bedt os om at levere, den får vi leveret via Falck. Falck leverer disse ydelser i tæt samarbejde med de lokale myndigheder, hvor høj faglig standard og sikkerhed for levering er de centrale omdrejningspunkter. Falck bekæmper også brande uden for Danmark. Siden 2007 har Falck tilbudt sine ydelser på brandområdet til en lang række kunder i blandt andet Spanien, Sverige, Holland, Slovakiet og Rumænien. Et af de områder, der fokuseres på, er industriel brandslukning i hele verden. Falck bekæmper blandt andet brande på raffinaderier, i lufthavne og på eksempelvis Folkevogns bilfabrikker i Slovakiet og det petrokemiske raffinaderi OMV Petrobrazi i Rumænien. Tak dôležitosť a význam kvalitnej činnosti firmy Falck je zrejmá. Je to predovšetkým určité spoľahnutie sa na kvalitné zásahy, či už v oblasti hasičskej jednotky alebo záchrannej zdravotnej služby. Samozrejme, využitie know-how firmy Falck bolo tiež niečo pre nás veľmi dôležité a myslím si, že aj doterajšie pôsobenie, aj keď nie dlhé, ukázalo, že skutočne toto rozhodnutie bolo správne. Foruden at tage sig af brandberedskabet, arbejder Falck også tæt sammen med kunden, når der løbende skal udarbejdes risikoanalyser og risikobaseret dimensionering af beredskabet. Ligesom Falck træner brandfolk på træningscentre i hele verden. To znamená, že tu vysoko vyzdvihujeme hlavne to, že prístup firmy Falck je vyložené profesionálne, zákaznícky. Slovičko nie je ani možno povedať počuť z úst manažerov firmy Falck. Falck sørger også løbende for, at brandfolkene bliver efteruddannet i det nyeste udstyr og de nyeste slukningsmetoder, så de kan løse deres opgaver på den sikreste og mest effektive måde. Da, este foarte important să fii pregătit pe plan profesional și, după cum spuneam, pentru noi este un avantaj lucrând la Falck, pentru că echipamentele de ultimă generație ne asigură o și mai mare, ne dă o siguranță mult mai mare decât. Mať profesionálov v poruke je veľmi dôležité, pretože keď človek nie je odborne zdatný, jak odborne, tak fyzicky a nevie reagovať v danej situácii, tak sa jeden na druhého nemôžeme spoľahnúť a ten zásah sa nemôže zvládnuť profesionálne, takže je to veľmi dôležité. Falck tilbyder brandslukning, uddannelse og rådgivning til industrielle og offentlige kunder i en lang række lande verden over. Jeg er fuldstændig tryg ved at gå i seng om natten og vide, at Falck varetager opgaven.